Velkommen til Experian Weekly Business Update. Mit navn er Bo Rasmussen. Og mit navn er Jakob Faumann. Det er blevet den 14. august. Det er fredag. Klokken er 9:11. Og hvor er det dog egentlig en fantastisk måde at starte fredagen på at sidde og lave podcast med dig, Jakob. Det tænker jeg faktisk på, at jeg tog ind. Og i lige måde, Bo. Altså solen skinnede, fuglene sang, og altså Morten Korch, han gik lige ved siden af mig og sang Er du dus med himlens fugle. Det var fantastisk. Ej, det kan ikke være bedre. Var det Morten Korch? Var det ikke Paul Reichert? Det var det nemlig. Jeg testede dig lige. Den bliver testet her på morgenstunden med det samme, så... Ja. Du er skarp. Nå, men 14. august, Ja. Der har vi jo også et navn til dagen. Det har vi jo, og det er jo Eusebius' dag. Og ikke fodboldspilleren Eusebio, men Eusebius' dag. Eusebius' dag, ja. Og det henviser jo til, normalt til Sankt Eusebius af Rom, som var en kristen præst fra 300-tallet. Og han var en stærk modstander af arianismen. Ja. En kristen lærer, som den officielle kirke senere erklærede for kættersk. Og ifølge tradition blev han fængslet under kejser Konstantius den anden på grund af sit forsvar for den nikanske tro og døde omkring år 357 efter længere tids fangeskab. Så ja. Voldsomt liv for Eusebius. Det må man sige. Ja, der er sket lidt. Ja. Og det er du også gennem årene. Ja, det må man sige. På den her dag. Ja. Vi skal tilbage til 1457. Ja. Og det er jo den ældste daterede trykte bog. Ja, Bo. ja. Hvem var trykkeren? Eller er det forfatteren? Det er jeg faktisk lidt usikker på. Jeg tror, det er forfatteren. Ja. Sådan som jeg husker min historie. Ja. Ja, du sidder og lyver jo. Men jeg tror, det er forfatteren Johann Fust i Mainz. Ja. Og det er jo en page-turner. Ja, det er det. Alene titlen gør jo, at det kribler i fingrene for at komme i gang med at læse, ikke? Det må man sige. Jeg ved ikke engang, hvordan du udtaler det. Passalterium Megontium. Ja, det er jo... vi må tale med nogle forlag, om de kan lave en nyoptryk. Genoptryk. Ja. Så bliver det 1885. Ja. Det er så lidt tættere på vores tid. Ja. Stadig langt fra. Ja. Der udstedes et patent i Japan. Ja. Og hvad for et patent er det, Jakob? Det er et patent til rustbeskyttende maling. Og det er altså det første patent, der udstedes. Det første patent nogensinde. I Japan. Ja. Ja. Det må jeg nok sige. Ja. Og så i 35, der sker jo også noget stort i USA. Ja. Som man vel egentlig også har nogle eftervirkninger, både til resten af verdens samfund, især den vestlige verden, og med velfærdssamfund, med hvor Roosevelt underskriver The Social Security Act, der etablerer et pensionssystem i USA. Og faktisk på samme dag, 41 års Bo, hvad sker der der? Jamen, der sætter Winston Churchill og Franklin D. Roosevelt sig ned. Jeg tror, de sætter sig ned. De står vel ikke op og gør det. Nej. Og så underskriver de Atlanterhavserklæringen, som jo er en hensigtserklæring om verden efter 2. verdenskrig. Og man ser jo på, Atlanterhavserklæringen som en slags første skridt hen imod det, som vi i dag kender som NATO. Ja. Så mange ting, der er sket i dag. Det må man sige. Jeg skyder lige ind med 59. Ja. Der sender man en satellit op. Nej, det gør man ikke. Den er der allerede. Den hedder Explorer 6, og den tager det allerførste fotografiske billede af jorden fra rummet. Interessant. Meget. Også fordi jeg tænker, at 59, det er altså mange år siden. Det må man sige. Ja. Det var nogle andre computer og regnekraft. Helt anden måde at gøre det på, ikke? Ja. Så ja. Og skal vi lige nævne i 91 og 99. Ja, det er jo egentlig meget pudsigt, ikke? Ja. 2 brodage. 2 brodage til den samme bro. Ja, præcis. Af de 91, der vedtager Folketinget etableringen af Øresundsbroen. Og så egentlig kun 8 år senere, Bo. Hvad sker der der? Jamen, der er den færdig. Ja. Det går stærkt, ikke? Og daværende kronprins Frederik og den svenske kronprinsesse Victoria mødes på midten af broen som en symbolsk handling på, at nu er vi sammen, kan man sige, ikke? Jo. Ja. Der er sket noget den 14. august gennem tiderne. Ja, 14. august, det er godt nok en voldsom travl dag. Og så skal vi også lige have en fødselsdag med, Bo. Og det, jeg ved, du har fejret det her til morgen. Det har jeg bestemt, ja. Som en Frederiksbergborger. Der er en stor vej
på Frederiksberg, der er opkaldt efter den her store mand. Det er der lige præcis. Den bor jeg meget tæt på hos Ørsted. Ja. Hos Ørsteds Vej, ja. Så ja, der var lidt ekstra godt på morgenbordet her til morgen. Det var der bestemt. Og det var jo ret pudsigt, det der skete der i 1820, hvor han under et forsøg på Københavns Universitet opdager elektromagnetismen. Mm. Og det har jo, altså, the rest is history. Ja. Altså, det er jo der, hvor hele den teknologiske udvikling ligesom eksploderer. Og hvis vi skal gøre det lidt hurtigt, så er det den her elektromagnet i 24. Det her med, at strøm kan gå igennem ledning, viklet om jern, skaber en tændslukbar magnet, der gør det muligt at styre fysiske mekanismer med ren strøm. De giver jo så telegrafen og global kommunikation i 1830'erne, elektromotoren og generatoren også i 30'erne. Kommer en motor til tog, pumper, fabriksmaskiner, en generator, transformeren og det elektriske netværk i 1880'erne. Og så helt til i dag med grøn energi og med alt, hvad vi bruger elektriske remedier. Det er voldsomt. Det er jo helt vildt. Og det må man sige, det startede med hos Ørsted på et tilfældigt forsøg. Og det er sådan, der er mange tilfældigheder, der driver udvikling og innovation. Ja. Jeg smider lige 3 hurtige amerikanske fødselsdage ind. Yep. Magic Johnson. Tillykke til ham. Tillykke. Steve Martin. Jeg elsker Steve Martin. Det gør faktisk også. Ja. Jeg har en yndlingsfilm, der hedder The Jerk med Steve Martin. Og jeg er den eneste i min familie, der synes, den er sjov. Og jeg bliver mobbet med det hele tiden. Er det rigtigt? Den er fantastisk. The Jerk er virkelig, virkelig skæg. Dirty Rotten Scoundrels. Fræk og frækkest. Det er også fantastisk. Ja. Og sidst, men ikke mindst, Halle Berry. Tillykke til hende også. Tillykke. Ja. Yes. Var det, vi skulle starte på dagen? Så skal vi til det, som også driver vores lille podcast her. Ja, det må man sige. Skal vi lige starte med Mellemøsten, som vi plejer? Ja, det synes jeg da. Den er fastlåst. Bom. Ja, det er ligesom om, at der ikke rigtig kommer så meget fremdrift her. Man må sige, både USA og Iran, de er jo enige om at være uenige om de vilkår, der skal til for at afslutte konflikten. Ja. Og Iran har jo stillet nogle flere krav omkring, at der skal være fuldstændig ophævelse af de amerikanske sanktioner, ophævelse af den amerikanske flådeblokade, frigivelse af frosne iranske aktiver, kompensation for skader fra amerikanske israelske angreb, reduktion af amerikansk militær i regionen og stop for angreb mod iranske allierede. Og det er jo ret mange krav. Ja, det var en noget massiv liste, de havde fået smidt frem der. Og USA har også allerede signaleret, at de er uacceptable i den nuværende form. Men altså, de kører virkelig stadigvæk i de her forhandlinger via Oman. Så nu må man finde ud af, om de kan finde den her model for, hvordan den her sejlads skal fungere igennem Hormuzstrædet. Ja. Både den indgående og den udgående. Jeg tror, at nogle af de forslag, det er både den indgående, det er Iran, der skal stå for den, og den udgående, det er Oman, der skal stå for den. Men hvordan laver man den her sikkerhedsovervågning og styre trafikken og så videre? Men på en eller anden, på en eller anden måde, tænkte jeg, så næsten uagtet hvad der sker, så kommer Iran jo til at gå ret styrket ud af det her. Ikke? Altså, fordi alene det, de fremsætter så mange krav, viser også, at den retorik med, at de er knækket og færdige, at de kan ikke noget, den er måske ikke helt korrekt, vel? Fordi de virker jo faktisk som om, at de sidder med nogle trumfer nu, og stadig ved forhandlingsbordet, ikke? De spiller i hvert fald, man kan sige, de stiller nogle store krav, og USA har allerede sagt, at det er uacceptabelt, hvis Iran har en eller anden form for kontrol over den her skibstrafik. Men de skal jo finde en balance, som de alle sammen kan leve med. Og midtvejsvalget nærmer sig jo for hver eneste dag og hver eneste uge, vi laver podcast. Det er jo det. Jamen, fuldstændig. Ja. Men jeg vil også lige nævne, at vi så også noget af en bombe med Saudi-Arabien, Tyrkiet og Pakistan, der nu er gået ind i det her nye forsvarssamarbejde. Marker Joint Defense Agreement. Og det er vel et signal om, at der skal være en øget koordinering mellem de her lande, hvis det her eskalerer yderligere. Hvordan får vi det kontrolleret, så den ikke eskalerer til endnu flere lande, og i en retning, som er uholdbar for især de lande. Så der er mange dynamikker, der er i spil i øjeblikket. Ja, det må man sige. Og så sker der mere i USA. Vi kigger jo selvfølgelig meget på USA, fordi USA er en vigtig faktor i verdensøkonomien og i mediebilledet generelt jo, af mange forskellige årsager. Ja,
Meget, meget kort. Ja. Man kan sige, de jobtallene i USA, de var ikke særlig gode. Nej. Der var 23.000 jobs færre i non-farm payrolls, og man havde også reduceret de tidligere måneders lidt høje tal, så de var ikke så gode, som man havde regnet med. Det, der så er lidt bemærkelsesværdigt, det er så arbejdsløsheden. Procenten er faldt fra 4,2 til 4,1. Men det er selvfølgelig, at størrelsen på arbejdsstyrken er faldet. Det vil sige, at der er færre, der er registreret som aktivt jobsøgende. Så puljen af medarbejdere er jo også faldende. Og så det giver jo også et nyt billede af den amerikanske økonomi, der fortsat vokser, men i et væsentligt langsommere tempo end tidligere. Ja. Og man kan også sige, at den her lønvækst, vi har set tidligere, den er også faldet. Og det kan godt give en ny dynamik om, at inflationen faktisk ikke kom til at stige så meget, som vi måske havde talt om for et måned, 2 måneder siden. Og når det er tilfældet, så ser vi måske ikke ind i en renteforhøjelse, som vi måske talte mere om for en måned, 2 måneder siden. Så der giver nogle nye dynamikker, så i forhold til inflationen, så kan det faktisk have et positivt effekt på, at den ikke kommer til at stige så meget, som man havde regnet med. Men det kan jo gå hurtigt, ikke? Fordi jo. jeg så har tænkt på, så åbner Hormuzstrædet måske, så falder oliepriserne, så falder benzinpriserne i USA. Altså alle de her ting, der lige pludselig sker, og det går meget stærkt. Det går virkelig, virkelig stærkt, fordi en gallon benzin koster stadigvæk over $4. Ja, det er virkelig dyrt derovre. Det er det. Så der er stort fokus for mange interessenter at få den her konflikt løst. Så vi i hvert fald ikke ser en stigende inflation, der kan påvirke den økonomiske vækst. Ja. Og hvis vi bare lige hurtigt, inden vi hopper videre til det næste, der er jo faktisk sket en del i Danmark den her uge også på regnskabsfronten. Ja, lad os lige få det med. Ja, det var igen, fordi det er det der med, hvor hurtigt tingene går. Mærsk fremlægger et vanvidsregnskab, hvor de pludselig sejler rundt i penge, var jeg lige ved at sige. Ikke? Og i en stor kontrast til for ikke så lang tid siden, hvor de stod og skulle skære ned, og det hele var mørke skyer, ikke? Jo. Og det er jo altså især Kina, der sprøjter varer ud på markedet. Ja. Så er der stor efterspørgsel på de her containerskibe. Kæmpe. Og plus det tager jo 12 dage at komme ind i havnen i Shanghai. Ja. Det gør jo, at der er flaskehalse. Nu så jeg og læste interviewet med Clark, at det ikke er corona-niveauer, men vi er tæt på. Ja. Men han siger, at det går virkelig, virkelig stærkt i øjeblikket med dynamikken. Og der er faktisk også en interessant pointe, han kom med, det er jo, at der bliver virkelig bygget mange store tankskibe og containerskibe til fremtiden. Men problemet er, hvis der ikke er noget kapacitet. For der er ikke investeret i havnekapacitet siden finanskrisen af betydning. Så man kan bygge lige så mange containerskibe, man vil, men hvor skal det ligge til? Ja, det er en anden udfordring. Ja. Så kom der, et interessant regnskab for Netcompany, synes jeg. Og det mest interessante i det var jo, at, og det kommer vi også lidt ind på efterfølgende, det var AI-delen, og deres brug af AI, og der så var afsat en pulje på, fra hukommelsen, mener jeg, 150 millioner til afskedelser, baseret på AI. Ja. Det er jo første gang, man på den måde ser det, synes jeg, det er så tydeligt i et regnskab og efterfølgende kommunikeret ud. Ja. Der er helt klart også nogle strategiske budskaber i det her, at man som teknologivirksomhed adopterer AI hele sin værdikæde internt. Ja. Og nu læste jeg også, at den naturlige afgang i Netcompany er vel 15-16% om året. Ja. Så man måske laver det der med, at man bare ikke genansætter og så videre. Men retningen er jo tydelig. Altså AI kommer til at effektivisere så mange processer fra top til bund. Og det bliver spændende at følge, hvor meget man kan effektivisere. Ja, bestemt. Og hvis vi skal nå det sidste for i dag, og det bliver det sidste, fordi tiden er allerede løbet fra os, så har Elon Musk jo lavet et interview med The Economist, som vi har siddet og brugt lidt tid på, sammen med mange andre. Et meget, meget fascinerende interview, og lære ham at kende på den måde. Ja. Og det foregår jo i hans egen fabrik i USA. Og jeg tror måske, han havde forventet et lidt mere blødt interview. Jeg skulle til at sige meget, meget kritisk interview, og der bliver jo gået til ham jo. Ja. Og det er jo på mange områder befriende at se, fordi det er jo den slags interviews, der rykker noget. Det er jo ikke noget, man bare sidder og klapper hinanden på skuldrene, vel? Netop. Og det er jo chefredaktøren fra The Economist, og hun er ekstremt dygtig og velforberedt. Virkelig dygtig. Og det er jo også det første interview, han reelt har givet, siden at SpaceX gik på børsen. Ja. Og det har jo heller ikke været, det var en flyvestart.
Men den faldt også meget fra en værdiansættelse på $2,6 trilliarder til 1,6 trilliarder. Ja. Samtidig med i juli måned blev han så også verdens første trilliardær. Så han har nogle en økonomisk ballast, når han udtaler sig på godt og ondt. Det må man da sige ja til. Og han har 240 millioner følgere på X. Men det, jeg synes, der var spændende, det er jo også, hvordan ser han AI? Den der, han kan gå fra acceleration to terror på en enkelt dag. Ja. Og at hans filosofiske konklusion er, to look on the bright side. Og så siger han jo også det der, hvordan verden ser ud om 10 år. Det var wow. Ja. Den synes jeg, han har turneret lidt med generelt. Det er jo ekstremt svært at sætte sig ind i og forstå, og også måske tro på nogle områder, ikke? Det, fordi det virker simpelthen for vildt. Det er jo helt vildt. Ja. Skal vi bare lige citere nogle af de ting, han sagde? Overwhelming amount of AI. AI may exceed human intelligence in 5 years. Nothing AI can't do. Og så bliver det også en age of amazing abundance and age of optimism. Plus jobmarkedet kommer til at se helt anderledes ud. Ja. Og så kommer han også med den der friske kommentar, det der med, money won't matter in 2036. Præcis. Ja. Han taler om deflation. Ja. Og ikke inflation. Ja. Så det på basis af det, der kommer til at ske. Ja. En anden super interessant ting, synes jeg også, og igen, det kan vi snakke rigtig lang tid om, det er det der med, hvem der kommer til at have magten i fremtiden. Er det tech-giganterne, er det en Elon Musk, eller er det, regeringspartierne? Og det synes jeg er sindssygt interessant. Og hvis man kigger lidt i den kontekst, der har været nu, der må jeg jo, ikke konkludere, men stadig vurdere, at selvom Elon Musk er ekstremt stærk, så føles det også, som om han blev sat grundigt på plads af Trump. Ja. Der er et eller andet magtforhold, der er interessant. Ja. Og du har en pointe i teknologivirksomheder og regeringer. Vi så også, Trump har jo nationaliseret Intel i USA. Han har købt 10% af virksomheden. Netop. Fordi den er så central for chipproduktionen i USA. Ja. Så det er jo sikkerhedspolitik. Ja. Så hvem har magten om 5-10 år? Det var også det, jeg synes, hun gjorde så godt. The Economist chefredaktør udfordrer Musk på den her. Hvad skete der med det politiske parti, som Musk startede? Kan du huske det, da han blev sur? Nej. Jeg tror han sagde jo, han gik... nu kan jeg ikke huske præcis, hvad det er, han siger, men han tabte sutten, sagde han med andre ord. Og nu er han kommet videre. Ja. Men han er ikke bekymret for Kina. Nej. Og hvis vi bare lige slutter af med hele det her med litografien, det der med at lave den præcise chipproduktion, og den verdens bedste virksomhed, der kan det her, det er jo en hollandsk virksomhed. Og Kina har den udfordring, at de har ikke adgang til den her maskine endnu, siger han, og de vil løse den på sigt. Fordi det kommer til at ændre hele den her sikkerhedspolitiske situation, når man får kontrol over litografien og den avancerede chipproduktion. Det er vildt. Det er meget jeg kan ikke sige andet end det. Så. Tak for det, Jakob Færgemann. Det var det, der var plads til. Hvad skal du lave i morgen? Jamen, i morgen, der skal jeg til sølvbryllup. Til sølvbryllup? Ja. Okay. Hvad med dig? Jamen, jeg tænker Pride. Jeg skal også i Pride, selvfølgelig. Det skal vi da ikke glemme. Nej, det skal vi jo. Det er jo Pride, det er Pride uge, ikke? Og i hvert fald en stor fejring her lørdag, så det er en kæmpe dag. Og søndag er der jo, Ironman for dem, der har lyst til at tage ud og kigge på nogle virkelig dygtige, ekstreme atleter. Ja. Det ved jeg ikke, om jeg når, men så er byen i hvert fald spærret af lidt. Ja. For Pride til Ironman, det er en imponerende alsidighed i København i den her... Voldsom weekend for København, men det tager vi med. Sådan er det at bo på København, og nu skal vi ud og fejre hos Ørsted. Fantastisk. Tillykke, Bo. Tak. Og tak for i dag. Tak for i dag.